Hej skønne plantefolk, og velkommen til Det Gule Køkken. Mit navn er Therese, og jeg er ret vild med planter. Videoen i dag kommer til at handle om træer og om efteråret, og om hvordan vi kan samarbejde med træerne og med årstiden og lave en lille magisk formular eller et form for ritual. Jeg har i hvert fald hørt rigtig mange mennesker sige det her med, at noget af det, vi kan lære af træerne, og vi kan lære mange ting af træer og planter, hvis vi lytter til dem, og hvis vi hører efter, hvad de fortæller os. Men en af de ting, som træerne viser os meget tydeligt lige nu, og som jeg har hørt rigtig mange sige, og jeg har set det skrevet mange steder på internettet og i bøger osv. osv., det er det her med, at træerne i øjeblikket giver slip på det, der ikke længere tjener dem. De slipper deres blade, de trækker kraften ud af bladene, så bladene får de her smukke, gule, orange og brune nuancer. Og når vinden så kommer, så er alle bladene, de bliver bare revet af træerne. Så træerne giver slip. De har ikke længere brug for bladene. De skal til at sove. Det er vinter, og træerne sover vinteren igennem, i hvert fald de løvfældende træer gør. Og det kan vi jo som mennesker tage til os, det her med, hvad er det, vi skal give slip på nu? Hvad er det i vores eget liv, vi ikke længere har brug for? Hvad er det i mit liv, der ikke længere tjener mig? Og der kan jeg lade mig inspirere af træerne og ligesom give slip på nogle af de her ting. Og det kan være mange forskellige ting. Det kan være dårlige vaner, man gerne vil give slip på. Det kan være, at man vil holde op med at ryge. Det kan være, at man vil holde op med at spise så meget sukker. Eller at man tænker, at jeg vil gerne dyrke noget mere idræt. Og hvad er det så, jeg skal give slip på, hvis jeg gerne vil ud og løbe? Det kan fx være dovenskab, man så gerne vil give slip på. Det kan også være sådan lidt mere alvorlige ting. Det kan være, at det er noget sorg, man har gået med, man gerne vil slippe. Det kan være måske, at man har noget, man er bange for, man gerne vil give slip på. Det kan være mange forskellige ting i vores liv, som på et tidspunkt har tjent os, men som ikke længere tjener os, og som i dag bare er på en eller anden måde en hindring for, at vi kan udfolde os og leve det liv, vi egentlig har lyst til. Og hvordan kan man så gøre det her? Hvordan kan man så ligesom komme af med de her ting, eller slippe af med de her ting? Hvordan kan vi lave et lille ritual, hvor vi sådan siger til universet og os selv, og ligesom minder os om, det her tjener mig ikke længere. Det her, det kan jeg give slip på. Og det er der, hvor vi kan få hjælp fra træerne. Jeg har været ud og gå en tur her i dag, og jeg har simpelthen samlet rigtig mange af blade, forskellige visne blade fra træer, jeg er kommet forbi på min tur. Og det var faktisk træerne her på min formiddagstur, som mindede mig om, at det var tiden til at lave det her lille ritual, hvor man giver slip på nogle ting, der ikke længere tjener. Nogle gange, så når jeg gør magiske ting, så gør jeg dem meget spontant. For et par uger siden var jeg også ude at gå en tur, og der sad jeg ved en å, og så lå der nogle blade i nærheden af, hvor jeg sad, og så tænkte jeg, nu slipper jeg lige nogle ting, jeg har brug for at give slip på, dem slipper jeg lige ned i åen. Og så tog jeg nogle blade op, og så tænkte jeg på de her forskellige ting, jeg gerne ville slippe. Og så havde jeg et blad i hånden, og så slap jeg bladet ned i åen. Og på den måde samarbejdede jeg med det her træ, det var et piletræ, der havde tabt de blade. Så jeg samarbejdede på en måde med piletræet, og med åen, og med årstiden, og prøvede at sådan give slip på nogle af de her ting. Og det kan være sådan et lille hurtigt ritual, man gør, som sådan spontant dukker op, og man tænker, wow, det var det, jeg havde brug for her nu, lige nu i mit liv. Og det er fint. Det er fint at lave sådan nogle små ritualer, når de lige, når man lige tænker, at det er et passende tidspunkt. Man kan også organisere det lidt mere og sige, okay, jeg går ud, og så samler jeg nogle blade. Og måske samler jeg blade fra bestemte træer. Måske er der et træ, som jeg særligt er glad for, som vokser i min have, eller som vokser
et sted, hvor jeg synes, der er rart at være, eller som vokser på mit kraftsted. Måske er det et træ, man bare generelt ofte arbejder sammen med. Og så kan man jo tage bladene fra det her træ med sig hjem. Og så kan man, der er et blad her for eksempel, og så kan man skrive på bladet, for eksempel med en guldtus, eller bare med en sprittus, eller med sådan en gel rolls. Den bliver hvid, når man tegner på den. Men uanset hvad man tegner med, så kan man skrive på bladene, hvad det er, man gerne vil af med. Og man kan skrive et enkelt ord, hvis bladene for eksempel er små, ligesom de her pileblade, så kan man skrive bare et enkelt ord, og så give slip på det. Eller man kan, hvis man har fået fat i nogle store blade, som for eksempel det her blad, så kan man jo skrive sådan et lille formular, eller et lille digt, eller skrive nogle sætninger om, hvad er det, man gerne vil give slip på, hvis man synes, det er nemmere at formulere sig i sætninger, i stedet for bare et enkelt ord. Og det bestemmer man egentlig selv. Man kan også, hvis nu det, man gerne vil af med, det har med sorg at gøre, så kunne det være godt at bruge pileblade, fordi piletræet typisk er træ, vi forbinder med sorg og det at være ked af det. Jeg synes, at... Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde det her. Nej, det kan jeg selvfølgelig ikke. Jo, her. Jeg synes, at rødelmens blade minder om sådan et lille hjerte, så hvis nu det har at gøre med kærlighed, det man gerne hvis nu man vil glemme sin eks eller sådan et eller andet, så kan man skrive det på sådan et elmeblad. Egetræet kan man måske bruge, hvis man gerne vil af med noget angst eller noget, man er bange for, så kan man måske få styrke fra egetræet. Så man kan også sådan prøve at tematisk finde ud af, hvad er det for nogle træer, der vokser. Det kræver jo, at træerne vokser i nærheden. Og så se, hvordan passer det tematisk med det, jeg egentlig gerne vil give slip på. Det, jeg ikke har brug for i mit liv længere. Eller man kan bare vælge nogle blade, man synes er flotte. Simpelthen nogle blade, man har samlet op, som bare er pæne. Det er altså jo helt op til en selv, hvordan man gør denne her lille magiske formular. En af de ting, jeg har besluttet mig for, at jeg egentlig gerne vil give slip på denne her vinter, eller netop fordi det er ved at blive vinter, fordi vi går ind i den mørke tid, det er travlhed. Så nu står det sikkert spejlvendt. Men så jeg skriver for eksempel travlhed på det her lille blad, fordi det vil jeg egentlig gerne. Det tjener mig ikke at rende rundt og være travl. Det tjener mig måske om sommeren, men det tjener mig absolut ikke her i vinterhalvåret. Der har jeg brug for ro og stillhed og masser af søvn. Travlhed, et andet kunne være søvnløshed for eksempel, men travlhed, det vil jeg gerne slippe nu her i efteråret. Og så kan jeg gøre forskellige ting med det her blad. Når jeg har lavet min lille formular her, så kan jeg gøre forskellige ting med det sådan helt praktisk. Et forslag kunne være, at man samarbejdede med et af elementerne. Så man kan samarbejde med ilden, hvis det er lige nu og her, har jeg brug for at slippe travlheden, og det skal bare gå hurtigt, så er ilden et rigtig godt element, for den tager det med det samme. Det er hastigt virkende, meget pludseligt virkende. Men det kan også være lidt voldsomt at få ting brændt væk, ikke? Altså den her ild, der arbejder meget hastigt og meget voldsomt. Og så kan man vælge vand, for eksempel, og lade sit blad flyde afsted på en å, eller gå ud til havet og få det smidt ud i havet, eller man kan, hvis der er en sø eller en mose i nærheden, sende bladet ud i søen og mosen. Vand virker hurtigt, men særligt hvis det er en å, hvor man sådan kan sende bladet afsted, så det flyder væk. Og det er ikke så voldsomt virkende at arbejde med vand, som at arbejde med ilden. Hvis man tænker, at det kunne være godt at bruge vinden, så kan man jo gå ud i vinden og simpelthen kaste bladet op og lade det glide bort med vinden. Og det har lidt den samme sådan...
det går ikke lige så hurtigt som med ilden, men det går måske lidt hurtigere end vandet. Og hvis det er noget, man ved, man har brug for, går langsomt. Hvis den her forandring, det her, man gerne vil slippe, hvis man ikke er parat til at slippe det sådan fra den ene dag til den anden, men at man ved, man har brug for lidt mere langsomhed, så kan man arbejde med jorden, og så kan man gå ud og begrave bladet, hvor det står på, det man gerne vil ligesom slippe, det man vil af med. Man kan yderligere forstærke sit ritual eller sin lille formular her, hvis man, når man gør det her, hvis man så koncentrerer sig om, hvordan er det at være træ lige nu? Hvordan er det her med at være et kæmpestort træ og stå der med sin grene i luften og sin blade, og man har trukket al sin kraft ind i sin krop og ned i sine rødder, og nu giver man slip. Nu slipper man, nu lader man simpelthen vinden tage de her blade og slynge dem langt væk, og de kan lande på jorden og blive formet om til muld, formuldet, så noget nyt kan spire frem. At man simpelthen på en eller anden måde sætter sig ned og koncentrerer sig og visualiserer det her med at være træ, der giver slip. Og at man måske, så når man har gjort det, så fortsætter med at visualisere, hvordan ser mit liv så ud, når jeg har givet slip på det her. At man forestiller sig et liv, hvor man sidder stille og roligt, og hver morgen er som en søndag morgen, for man har sluppet den her travlhed, og man har tid til det hele. Man har tid til at være langsom, og til at nusse rundt, og hvis der er en, der lige vil snakke på arbejdet, så giver man sig lige tid til at tale med vedkommende, fordi travlheden er ikke længere. Så at man bruger den her visualiseringskraft. Hvis man arbejder med åndevæsener, så kan man jo bede dem om at hjælpe sig med, når man tænder ilden, at de så hjælper med at tænde ilden. Man kan bede dem om at hjælpe en med at huske på det her, man har sluppet. Man kan bede åen, hvis man samarbejder med væsenerne i åen, så kan man bede åen om at tage det afsted. Hvis man samarbejder med træet for eksempel, så kan man måske hænge det her blad op i træet og lade vinden tage det, eller lade det blive langsomt formuldet. Så der er sådan mange muligheder for, hvordan man kan forstærke sin formular. Der er selvfølgelig også, hvis man arbejder med farver, så kan man få spritus og sådan i forskellige farver. Så man kan farvekoordinere også i forhold til, hvad det er for et tema, hvad er det, man gerne vil af med, hvad forbinder man selv de forskellige farver med, hvis nu det var en ekskæreste eller et eller andet, man havde svært ved at glemme, så kunne man måske skrive det med rødt på et hjerteformet blad. Og så sende det afsted. Måske er det noget, der skal begraves. Måske er det noget, der skal sendes afsted med vandet, som jo kan... Vand er rigtig god til at tage vores følelser. For jord måske er bedre til at tage nogle af vores dårlige vaner. Dårlige vaner skal også nogle gange bare brændes væk, ikke? Men man kan på denne her måde ligesom designe et lille ritual eller et lille stykke magi i sin hverdag, hvor man lige har tid og hvor man lige har rum, og det er absolut ikke noget, der behøver at tage lang tid. Det behøver ikke at tage længere tid, end det tager at samle et blad op. Tænke, hvad er det, jeg vil slippe her? Og så slippe det i vinden. Altså, det behøver simpelthen ikke tage længere tid end det. Men det kan også tage, det kan være et timelangt ritual, hvor man laver en cirkel, og hvor man påkalder sine hjælper. Og det bestemmer man helt selv, og det ene er jo lige så godt som det andet. Det kommer an på, hvor meget bling man synes, man har lyst til. Hvor godt fast det her, man gerne vil slippe af med. Hvor godt fast det sidder. Hvor svært det er at slippe af med. Jeg har været ryger engang, og det kan være rigtig svært at holde op med at ryge. Så hvis jeg skulle lave det her ritual, denne her trylformular i forhold til at holde op med at ryge, så tror jeg nok, jeg ville lægge det helt stort an. Og måske også involvere nogle cigaretter, måske begrave nogle cigaretter, måske ofre noget af tobakken til det træ, jeg samarbejdede med, og sådan.
Så det kommer selvfølgelig også an på, hvad det er, man vil slippe, og hvor meget tid man har. Ja, jeg tror, det var det. Men altså det her med at prøve at se på, hvordan kan min magi samarbejde med det, der er lige nu? Hvordan kan jeg med årstidens hjælp, ikke? Det her med, at planterne giver slip, og vi går til den mørke tid, og tingene skal formuldes, ting skal blive til noget andet. Man kan udvide det her ritual, hvis man vil, fordi man jo slipper noget, så formuldes det. Alting bliver altid til noget andet, og det hele er forbundet. Og bag enhver dårlig vane, der ligger der muligheden for en ny god vane, om man vil. Bag frygt ligger der noget positivt, noget vi kan bruge til noget. Så nogle af de her ting, som ikke længere tjener os, og vi vil af med, når vi så kommer af med dem, så omformer vi dem. Så man kan faktisk også, måske herhen over vinteren, reflektere over, hvad er det så, der kan komme i stedet? Hvad er det, jeg kan komme i stedet for det her, jeg har sluppet? Hvad er det så, jeg vil give næring? Og hvad er det, jeg vil spire og gro og vokse? Og så kan man til foråret fortsætte sit lille ritual og så nogle frø. Ikke? Men man kan allerede nu, faktisk putter man allerede nu jo de frø i jorden på en eller anden måde. Ikke? Ved at formule nogle ting, man vil af med, så kan man starte noget nyt, man gerne vil have. Nu tror jeg, det var det. Nu siger jeg ikke mere. Men det var lige sådan nogle søndags formiddagstanker på en gåtur og en masse smukke blade, som inspirerede mig til at fortælle, hvordan jeg gør det her med at slippe ting. Fordi jeg hører så meget om, at det er nu, vi kan slippe ting og give slip på ting, og det der ikke længere tjener os. Men nogle gange kan det være rart også lige sådan, nå, okay, hvordan gør jeg rent praktisk det? Og det var så et eksempel, eller sådan jeg ville foreslå, at man gjorde det, og sådan jeg selv gør det. Ja, men i hvert fald tak, fordi du så med. Jeg håber, du synes, at du fik noget ud af det. Og jeg håber, at vi ses en anden gang. God dag!